Velkommen til min køkken. Prøv at komme her en gang. Så kan du se der, hvor magien sker. Det er meget dejlig seng. Og hvis du kigger herinde i hjørnet, kan du se vores dejlige luksustoilet. Det er meget rart at have, når man skal op klokken 3. Det her det er luksusudstyr til at lave vafler. Hjerteform. Og den her, den bruger jeg til at lave dunster med. Den er meget praktisk. Så jeg bare rundt her. Det her det er min dejlige brødskærm. Den er rigtig dyr. Det her var så luksusudvisning i min sygt nice hus. Hvor ikke lige det, men